begynder med at sætte eller lægge dig godt til rette. Og du lukker øjnene. Og det er vigtigt, at du indstiller dig på at ville samarbejde med din underbevidsthed. Efterhånden som du befinder dig i en søvnlignende tilstand, hvor du alligevel hører min stemme og følger de anvisninger, som jeg giver dig. Stå helt stille. Helt stille. Give it to me. Der kommer her stasende. Genier. Der fanden bliver den mand aldrig træk. Jeg har overhovedet ingen forstand på. Du er nemlig ikke musikals. Hvis han er lige så flink, som han er flot, så lige noget for mig, sagde hun. Sagde hun virkelig? Mm-hmm. Hvad mere, sagde hun? Ja, det er kraftedeme død. Det er Kai, og det er Morten, og så er det en lille skisæk, Bente. Han er Morten og lille Bente. Efternavn. Ingen navn. De har ingen efternavn. Vent, jo. Kan du holde dig på snitterne, knægt? Hvad skal han nu? Nu er det vigtigt, at du kontakter din kreative del. Mærker ligesom velværende i kroppen og åbner øjnene. Og fortsætter med de ting, du er i gang med, inden du lytter til bånd. Vi spiller 4 takters indledning først, og så synger du, ikke?